Hej og velkommen til den her video. Det er faktisk på min kanal. Og du synes du ikke, jeg skulle starte? Jo. Nej, vi sætter den ikke om. Jo. Nu skal vi lave en bil busser. Og vi har en af hver. Vi havde bare ikke flere hvide. Men vi har den her. Den kan enten være dreng eller pære. Vi har kun sådan nogle her tilbage. Vi har den orange her. Vi har den her orange her. Vi har den her orange. Nej. Den kan enten være bræk eller pære. Vi starter med den her blå en. Den kan enten være tandpasta eller blåbær. 3, 2, 1 nu. Hvad fik du? Blåbær. Tandpasta. Yes! Smager på blåbær egentlig godt. Den her får i hvert fald ikke bedre øjne af den. Tandpasta. Ja. Så har vi sådan en grøn en. Hvad kan det være? Er det den lysegrøn? Det kan enten være nykle på græs eller lime. 3, 2, 1 nu. Hvad fik du? Ja, jeg fik den nykle på græs. Det gjorde jeg også. Ikke noget. Ja. Ah. 1-0 til mig. Mener du til mig? Nej, for jeg får en af de gode. Jamen, Så det er 1-1. Nej, du har spillet en ud. Ja, så det er 1-1. Fordi hvis man også får den gode. Nej. 0. Nå. Den næste du kan have, det er den her mørkegrønne. Den mørkegrønne, den kan enten være bussemænd eller saftige pærer. 3, 2, 1 nu. Yes, saftige pærer. Jeg fik også saftig pære. Det smager som æblejuice. Jeg kan også sluge den. Ja, det er stadigvæk den der tandpasta smag i munden. Så har vi den orange her. Det er den, der enten kan være bræk eller pære. Ja. Jeg har faktisk den klar. 3, 2, 1 nu. Bræk. Jeg fik også bræk. Til at starte med smager bræk, til at starte med, det smager den af pære, men så bliver det lige pludselig bræk. Har du overhovedet tykke i den? Ja. Det har jeg faktisk. Nej, du har. Jo, jeg har. Man skal bare bide den over og ligge ind i den. Det smager man, hvad det er. Okay, så har vi den sidste. Den kan enten være, det ved I nok godt, hundemad eller chokoladepudding. Jeg kan ikke lide noget af det. 3, 2, 1 nu. Hvad fik du? Hundemad. Det gør jeg også. Jeg vandt. Du skal spise en af de blå. Fordi det er ikke særlig slemt, så han kan ikke tåle særlig meget. Jeg tager også en. Så får man også hundemaden væk. Gør du? Pasta. Også meget. Nå. Det var alt for den her video.